folk, når de har set mine billeder, hvordan tager du det her vilde billede, Christen? Ja, jeg har et gode tricks, når jeg tager billeder med min Panasonic-kamera. Og jeg har det faktisk sådan, at jeg har ganske få tricks. Som udgangspunkt, så tænker jeg, at det vigtigste det er at finde et fedt motiv. Og når man finder et fedt motiv, så gælder det om at have et kamera, hus og nogle objektiver, der faktisk er i stand til at tage det fede billede. Så 80% af tiden, så tror jeg nok, at jeg har mit kamera bare automatisk. Jeg har en serie af objektiver til portræt, som er afsindigt skarpe. De har en 12 mm, der hedder 1,4 på fuld blænde. Så har de nok den, som jeg synes, der er state of art, 42,5 mm, der har blænde 1,2. De her tre objektiver, måske sammen med et vidvinkel til, når man skal tage billeder til fødselsdag i små rum og sådan noget her, så er man sikret de vildeste portrætter og de vildeste billeder. Jeg elsker at tage billeder af mennesker. Jeg synes, mennesker er noget af det mest fascinerende, og der kan hele tiden findes nye vinkler og nye ting. Jeg elsker, at man kan tage billeder uden at skulle bruge lys fra andre lyskilder. Det vil sige, naturligt lys, det er næsten det bedste, man kan. Og der kan man altså tage nogle knivskarpe billeder. Som udgangspunkt, så har jeg et rejsekit, der består af en, der hedder 3500. Den er super til at tage portrætter i byer, i store byer, når man går rundt. Fange børn, der leger. Fange dyr, hvis du er på safari. Så har jeg den her Allround, som også er utrolig lysstærk. De hedder alle sammen 2,8 i den største blænde. Den kan næsten klare hvad som helst. Den kan klare bygninger. Den kan klare, at man går ind i butikker, i byer og sådan noget her. Og så har jeg min vidvinkel med, som er sindssygt god. 8 er den god til at tage arkitektur, bygninger, New York, London. Hvis man går rundt og tager billeder med den her, så får man bare knald gode billeder. Det her rejsekit, det er ikke større, end at man kan have alt det her. Det kan man have en lille taske, og samtidig så er man helt sikker på det hele. Det bedste tricks er, at det her leverer varen hver eneste gang.